Det er blevet u6 her i sæson 5 og der øh, er kommet nye challenges og øh, der er igen kommet øh, de her challenges hvor der ligger flere oven i en så man skal først have lavet den første og så kommer der en ny frem og, og så videre. Og øh, så er der selvfølgelig kommet den her øh, epic challenge hvor at øh, den første challenge, den giver 55.000 XP, og de 11 efterfølgende 22.000 XP. Lad os lige prøve at se, hvad det er, man skal. I denne her Epic Challenge, øh, hvor at, øh, det er selvfølgelig, man kan bare spille squat, og så gælder det for alle, som øh, laver de her headshots. Og først så skal man lave 20 headshots, så får man 55.000 XP. Jeg skal lave med 40, og 60, og 80 og 100. Og øh, man får selvfølgelig 22.000 XP fra de 40 op til de 100. Øh, den kan godt være, at den er, bliver lidt svær for nogen, så tænker jeg, at man må tage sådan en øh, Team Rumble, så tror jeg hurtigt, man kan få den overstået. En af de første challenges, de er også, at man skal sprænge fiskehuller i Sharky Shell, Sweaty Sands eller Flopper Pond. Og her er det jo klart det nemmeste, synes jeg i hvert fald, at tage en båd og så han uh, bruge det dynamit, man nu engang har der. Jeg har lige lavet et kort her, hvor I kan se, hvor Sharky Shell, Sweaty Sands uh, og Flopper Pond er henne. Som I kan se på kortet, så ligger Flopperport lige øh, ved siden af Holly Hedges og øh, Sweaty Sands, ved vi alle sammen, hvor er. Og så øh, ligger Sharky Shell, det ligger over Bell Coral Castle. Man skal ødelægge tre motorbåde, og det er jo sådan rimelig nemt. Så skal man sprænge fiskehuller i Lazy Lake Island, Lake Canoe og nær Steamy Stacks. Som man kan se her på kortet, så er det altså ikke op i Lazy Lake, men nede i Lazy Lake Island, og det er den der ø, der ligger mellem Lazy Lake og Misty Meadows. Så skal man fange syv fisk, og det er jo også rimelig nemt, så det er bare at tage en harpun eller en fiskestang. Så skal man signalere til call bodies og det skal man over i call castle og jeg har lagt en video ud hvor at jeg viser hvordan man skal gøre for at opfylde denne her challenge vi skal ødelægge syv både, og øh, her der er det ikke kun motorbåde, det kan være hvilken som helst både. Og så skal vi ødelægge syv fisketønder Og øh, så når man har lavet alle de her challenges, så skulle man meget gerne være kommet ret meget højere op i levels. Tak fordi I så med, og jeg håber I kunne bruge videoen til noget. Vi ses. Hej.